Man lærer jo, altså det man går op og ned af. Ja, og folk, der møder os på gaden, er i hvert fald ikke i tvivl om, at det er din datter, og du er min mor. Og vi har da også mange fælles træk. Så jeg synes jo, I på rigtig mange måder er en god blanding. Er det en ting, at man arver det, men jeg tror også, at noget af det er noget, man lærer, og at man så måske, fordi man er pige, vender sig til, hvad gør mor, og kigger på det. Jeg har jo også haft en forventning om ligesom at skulle leve op til det, som min mor hun gjorde, ikke? Og det er man jo også nødt til så at gå på kompromis med, fordi det kan man jo ikke. Altså jeg tror, man udvikler sig også som mor. Altså, bare fordi man får børn, så kan ens værdier og normer ændre sig. De bliver også nødt til at ændre sig, fordi ellers så kan man ikke overkomme det hele. Børnene bliver ældre og sådan nogle ting, ikke også? Altså det er noget andet, der er nødvendigt. Ja, for det er der en anden side af det, man kan sige, der er i dig pas på os, men også i den anden ende, ikke? Man er en blanding. Man er ikke bare, altså det er ikke kønnet, der bestemmer det på den måde. Det vil jeg ikke sige. Nej, det synes jeg. Man ligner sin mor nødvendigvis mest bare fordi man er en pige. Nej. Man kan være både og forhåbentlig en blanding. Det vil sige, mentalt, der synes jeg ikke, at man sådan kan sætte en direkte finger på, om du ligner den, eller du ligner den. Altså jeg vil glæde mig rigtig meget til at få en datter. Og kunne sådan tage hånd om en pige, som er så nær en selv, vil jeg håbe, hun var. Det vil jeg nok forvente. Ikke at hun skulle sådan være som mig, men at hun kunne være en del af mig et eller andet sted. Og at der vil være en gensidig kærlighed. Ja, det tror jeg egentlig er sådan det vigtigste, at det bånd sådan forbliver uden at blive sådan krampagtigt eller ja. Men ellers er det svært ved at forestille mig, det er sådan fast hun skal være, for at hun er der, fordi at jeg ved ikke, hvem der er endnu. Før var det mest min far, jeg sådan havde bånd med. Men efter jeg har fået Ane, så er det egentlig mere min mor, jeg sådan kan relatere til. Hun ligner mig meget sådan fysisk, så det er svært ikke at regne med, at hun også ligner mig sådan mentalt. Men jeg synes, jeg har været sådan nogenlunde til at sådan tænke over, at det selvfølgelig ikke er de samme forhold, vi voksede op under, eller hun voksede op under, som jeg har gjort.
Så derfor bliver vi ikke helt det samme. Men det er svært at lade være. Men synes jo selv, at man har gjort det godt. Så det ville være fedt, hvis hun gjorde nogenlunde det samme. Jeg tror, jeg er mere positiv som udgangspunkt på nogle punkter i hvert fald. Og jeg vil helt sikkert forvente, at du tager dig tid til at være sammen med børn. Ja, det vil jeg forvente. Jeg ligner far mere, end jeg ligner dig på det punkt. Du er mere udfarende. Vi har ikke samme næse. Eller så ligner vi hinanden. Jeg tror nok, at jeg i hvert fald som ung lignede dig, som du er. Ja. Jeg synes ikke, jeg kan se, at du ligner mig særlig meget. Nej, jeg ligner også mere far. Ja, det gør du. Det gør jeg. Helt klart. Men en gang imellem. Ja.